Okay. Er du klar? Ja, den er startet. Okay. Hej alle sammen, og Markus, snak rigtigt. Okay, vi har lavet os en ny verden her, og det har vi så tænkt os at optage. Og i morgen skulle vist også sådan lidt skramlen i baggrunden. Og ja, der er en munkeby herovre. Yay! Kom til. For. Men vi skal først have fået noget træ. Jeg samler lige noget, så du samler uld til sengen, okay? Du samler uld til sengen. Oh my god. Du kan bare skrue dine chunks ned. Ah, okay, du var sådan. Sådan der. Så også på fuld. Det er klar. Dø! Åh. Jeg har snart din seng. Hop. Nej! Okay, sådan der. Haha. Jeg har 6 rigtigheder. Hey, det er min! Nej. Jeg har din seng. Har du? Mhm. Og jeg har kun et uld. Ja! Jeg skal lige se om der er, hvad hedder det? Nu har vi har mega meget mad. Ja, vi kan også bare lave. Ej, vi skal have lavet vores egen hus. Ja, nej, men kan vi ikke grave en grotte? Det er altid så fedt. What the? Jeg er ude for at skåre munkebyen. Hey, jeg skal lige se, hvad de har af tilbud. Vi skal høre... 21 uld for en emerald. Nej. 21 ved for en emerald. Og vi har vores egen marker. Eller, vi har deres marker, som vi bare plyndrer. Hvad så? Lukas, prøv lige dyr det her. En cave lige ved siden af et hus. Ej, helt ærligt. Så gider den ikke at hoppe. Ja. What, der er iron hernede. Fedest. Og Lukas, alle munkene er faldet dernede. Super. Og det betyder... Ja, du har jo ikke fransk. Men det har jeg. Okay, vi har kartofler og gulerødder. Jeg har fundet en grotte. Jeg skal lige se, hvor den slutter. Og vi har kartofler og gulerødder. Lukas! Prøv lige dyrke den her grotte. Prøv lige se. Sådan der. Så langt der. Prøv lige. Den er mega lang. Og så går den her. Fedt. Skal vi bruge den? Jo. Og der er også iron inde i den. Okay? Ja. Hvis du falder ned i det her hul, så er der noget. Ja. Okay, jeg begynder at crafte. Vi går nok meget mad, eller hvad? Ej. Ja. Hvor meget har du? 18 kartofler. Ja, okay. Du høster også markerne. Og 56 gulerødder. Bøger. Jeg begynder på at lave noget her. Oh my god. Sådan der. Sådan der. Det er perfekt. Sådan der. 2 træhakker. Ja. Nej. Okay. Og vi har ikke særlig meget erfaring med Minecraft. Ej, okay, det har vi. Oh my god. Lige siden, at det startede. Og så lidt længere tid efter. Markus, nej. Jo. Okay. Alt, hvad jeg siger er sandt. I kan trygt stole på mig. I skal ikke stole på ham. Jo, I skal så. Det skal lille Lukas ikke bestemme. Oh my god. Jo, du skal ikke. Nej, du skal ikke på næsvis. Du ved godt, Markus, du ved godt, at der er uld her ved faklerne. Og der er fakler. Og det behøver jeg at vide. Ja, så kan vi ligesom få sengen og fakler. Ja, jeg er lidt syg. Nej, du er ej. Det er jeg faktisk. Nå. Så tager jeg hjem. Vi ses. Nej. Nej! Ej, hvor er det dumt, der. Jeg har et sværd, og så bruger jeg min hånd i stedet for at sætte lidt for. Er monster egentlig slået til? Ej, nej.
Altså, det er sgu ikke sjovt at spille. Det eneste, der skal du se til. Nej, ikke brug mit sværd. Og vi mangler et ud, der er for. Døj! Men jeg har allerede til en ting til mig. Ja. LOL, der står Markus har netop nået op at nået Ej, hvor er du bedriften meget- at skaffe træ. What Jeg har the- allerede haft skaffet træ før. Godt nok bagud. Nej, jeg har så også brugt noget af mit træ, Lukas. Mm. LOL, det er sgu da dig, der er bagud. Nej, fordi jeg har hugget 6 stykker træ før. Ja, og Lukas, det havde jeg også. Jeg ved godt hvorfor. Det er fordi vi ikke har haft uden ud vores inventory. Når jeg laver allerede en ting. Hvis du vil vide, hvor det er, vi sover, så ved jeg, hvor det er. Okay. Lukas, jeg finder det lige så. Hvor... Lukas, du har ikke plantet markerne. Nej, vi stjæler. Jamen, Lukas, vi planter dem jo igen. Hvor er du henne? Nå, du It's er the- der. Hello. Oh, Nå, ja. Lukas, bagefter selvfølgelig lige med mig. Hvorfor? Nå, laver du koge? Nå. Men det har jeg allerede gjort. Okay, jeg skal lige gøre, så jeg kan få noget mere. Og jeg begynder at blive sulten. Nej, det kan jeg faktisk ikke. Det er bare heldigt, jeg har alt maden. Så er det bare heldigt, at jeg husker marker. Sådan. Jeg høster saplingslid for dig. Fordi jeg i det mindste har grønne ting. Slutte. Det har jeg. Kan du ikke se? Din finger er hudfart, Markus. Nej, Okay. godt. Det er næsten. Der er ikke nogen monstre endnu. Nej, det skulle da også klart. Nogle står inde i en munkeby. Ja. Så der hvor alle monstrene kommer. En carrot! Perfekt! Nej! Godt til dig. Jeg kan lave, hvad hedder det nu? Er det ikke 2 hvide, eller 3 hvide, man skal bruge til at lave et brød? Jo. Lukas, bagefter, så kom lige med mig ned og se grotten. Okay. Jeg ved godt, jeg har Steve skin på, men jeg har lige nu her. Det står der, at jeg har. Altså, I ser mig som Steve, men faktisk så har jeg et andet skin på, og det er The Flash. Lukas, Ja. kom nu med. Hvor er den? Jeg er her. Jeg har Se set her den. nede i caven. Shit. Lille motherfucker. Kom her. Det er din lille... Lukas, du har en lille zombie efter dig. Lille zombie. Han dræbte alle munkene. Nej. Ej! Ej! Nej. Jeg fik ham. Jeg fik ham. Shit, jeg skal have mad. Hvor meget er et brød tæller for? Det ved jeg ikke. Når vi skal begynde at gå ind der, hvor vi skal sove. Hey, den tæller for 3. Perfekt. Kom, det her er grotten. Og vi skal lige have torches. Det har jeg. Har du? Ja. Super. Og imens så går jeg... Oh shit. Creeper. Fuck, jeg var den. Jeg bygger mig et lille hus. Nej. Gør du? Mhm. Lol, men det er sgu ikke derinde, vi skal bo. Nej, okay. Hvor så? Så følg med mig. Kom nu. Jeg skal lige få noget sted. Nu væk. Nå, Lukas, jeg vil godt vinke farvel til de crisps fra munkene. For jeg tror, at de dragede op til vor fader i himlen. Altså, det er nogle af dem. Eller også er de blevet til zombies. Kom. Det er herinde, og så bare... Okay. Vi har et level problem. Ej, Lukas, jeg skal have buen. What the fuck? Det var enchanted.
Lukas, den skal jeg have, fordi det var mig, der dræbte den. Okay. Det var mig, der dræbte den. Hallo. Krop, du udødelighed. Ja, men det var mig, der fik den, Lukas. Det var mig, der samlede den op. Ej, Lukas. Fuck, den er elendig. Men ikke Det må du gerne have som skrald. Hvad så? Det er altid mega vildt. Stop med din chance. Samle op af det. Nej. Markus Nej, får, jeg vil ikke samle hans pil op. Markus får crafting table. Det har jeg på mig. Hvorfor laver du det ikke? Fordi du er bare med helt i hjørnet. Hvor er du? Inde i vores krop. Helt hen for enden. Min lækker egentlig. Den er der. Den er godt. Jeg sætter lige. Crafting table. Hvad er det, skrive? Ja. Godt. Ja. Hvad skal... Nå ja. Nej, du har ikke 3 sekunder. Den der. Nu går det på. Yay, nu har jeg stentools. I love iron. Okay. Vi kan faktisk også få jern pickaxe. Kan vi? Ja, der er jo mega meget jern her. Nej, jeg ved det. Jeg vil gerne have jern pickaxe også, så til at Jeg starte med. har nok til, at jeg kan få et iron pickaxe og et iron sword. Ja. Jeg kunne nok til svær. Nøgen. Vi skal også lige her, så vi kan lave en chest. Okay, det her er det dårligste at bo. Vi skal på et tidspunkt, så rejser vi lidt væk. Ja, der er mere jern. Lidt meget, om vi forlader den mulighed. Hey Lukas, skal vi ikke allerede begynde at sådan... Vi begynder lige... Jeg går op og stjæler muligheden. Yes, altså, jeg stjæler frem. Jeg stjæler ting. Shit, jeg synes. Jeg har 10 jern. Sådan der. Hvordan så lige? Jeg har sådan en lederkop. Kommer bare værre. Nej. Shit, den er lige der. Jeg er smuttet. Oh shit. Shit. Ja, jeg fik den. Tror jeg den. Nej. Jeg tager så hvor? fik Jeg skal lige... Okay. Lille påfugl. Har du fundet en påfugl? Nej. Lukas. Der er ikke med i Minecraft. Dø sommerfugl. Nå, nej, du er ikke sommerfugl. Lille sommerfugl. Hvad lyder? Dumme munk. Nej, hvad har du godt i? Det var mig, der skulle dræbe ham. Oh my god. Det var mig, der Hvad har skulle du? dræbe ham. For 3 brød. Det er helt glemt. Lille bo. Sådan der, zombie. Kom herned. Hvad leverer du i? Snart 2. Yeah, vi har nok til en chance. Død. Ej, okay, det skal vi lige om. Den er snart. Det er først, når man får diamant og Ja. obsidian. Oh shit. Wow. Die. Sådan. Ja, jeg har en pil til min bue. Jeg har 2 pil.
fået den. Ja. Yay! Yes, nå, vi har stadig kamp ved. Okay, vi redder lige munkene. Det lille påfugl. Vi redder munkene lige nu her, og så bagefter så dræber vi dem til. Gris. What, der er så mange zombies. What, der stod lige. Shit, jeg har lidt liv. Tilbage. Sned. Shit. Jeg har et halvt liv. Lukas, vil du ikke være med til at gå ind og sove nu her? Please. Du en bue? Lille skyld. Jeg fik en bue. Er det min chance? Nej, det er også lige meget. Okay. Jeg afmærker vores territorium. Jeg ramte en zombie! Gør det? Yep. Nå, så er jeg ikke pil. Typisk. Nå, okay, Lukas. Jeg tror lige, jeg skaffer noget grisemad og kromad. Jeg har tre. Hvilket ikke er nok. Vi skal nok begynde snart at rejse. Ja. Men først skal vi lige sove. Kom ned i hytten. Eller ind i kæden. Giver nogle gulerødder. Kom nu bare med. Det er godt for helbredet. Åh nej, et skelet. Kom nu. Lukas, kom nu. Hvis vi når at sove, så... Nej, jeg skal faktisk også lige have en stone tools. I'm coming! Die, zombie. Sådan. Flot klaret, min dreng. Kom on, forkert vej. Så. Lukas, det iron, jeg nu har lavet, det er altså mit. Okay? Ja. Fordi jeg har lige akkurat nok til at kunne lave en iron pickaxe og en iron sword. Yay! Au, skal jeg kigge på din fod? Nej. Maus, det jern, jeg laver, det er mind. Kom nu. Man ligger nok ikke lige for det meste med et sværd lige op i luften, når man sover. Ups. Jeg har et liv tilbage! Lukas! Ups. No mening. Yay! Lukas, prøv at se, hvad jeg lige har fundet ud af. Hvis man har det her, ikke? Så kan man selv gøre. Prøv at kigge her. Lukas, prøv at tjekke. Oh my god. Prøv at se, hvad jeg har fundet ud af. Prøv at kigge, Lukas. Så dobbeltklikker man bare. Det ved jeg godt. Nå. Men har jeg en chest på mig? Ja, perfekt. Og jeg har ikke noget meget at lave. Jeg får det tilbage igen. Har du ikke noget? Jo, jeg skal Marcus, til at du lave. skal ikke have noget mit. Det er mit, Marcus. What is the more iron? Jeg har 10. I have nothing. Men jeg har med. Ja, det har jeg også. Kom nu, jeg skal have flere liv. Er du med til, at vi snart flygter? Niks. Hvor er nok? Hvorfor skulle vi? Det er en mega elendig grønt, det her. Okay. Arbejde, narkoman. Du er bare en narkoman. Og det er jeg bare sådan ligesom... Hvad med dig selv, mand?
Jamen, jeg er bare ikke en... For en opgradering. Lol. Tid til at mine. Nå, vil du være med til, vi skriver nu? Jeg tager faklerne med os. Hallo, jeg er ikke færdig. Nå, det var bare sødt. Oh my god. Du fandt selv udgangen. See you later. Jeg venter lige heroppe. Ja. Men så har du æderkon. What? Lukas, han er gået i bok. Han løber bare rundt. Nå, så stopper det. Ej, det er virkelig... Det der, det er virkelig the dumbass, hvis man tager imod det der. Prøv at se, Lukas. Dumbass. 3 emeralds for flint og stål. Det er bare en lille kylling, der er til mig. Hey Lukas, jeg tager nogle bogreoler til os. Ja. Så vi senere Jeg har også lige taget hvis nogle. vi kommer til at skulle en charme. Jeg har 21. Nej, nice. Ja. Og vi stjæler også lige nogle saplings. Men Ja. Lukas, kan vi lave en bucket, så vi altid kan lave nogle, så vi altid selv kan, så vi lige kan stjæle noget af det her herfra. Så vi altid kan lave brød. Jeg stjæler Buckets. lige dør. Jeg stjæler lige dør. Oh my god. Du kan sige noget, jeg ikke har med at stjæle. Men, lige et øjeblik. Jeg skal lige... Nå, skal vi smutte? Nej, vold, nej, ikke nu. Vi skal jo først stjæle noget træ. Hvorfor? Det kan vi godt bare finde. Jeg smutter. Nej, lige her. Wow. Du spiser det bare en kulderfod. Det gør jeg. Nå. Jeg stjæler. Nu med Lukas, vi stjæler bare fra dem. Nej. Det er ikke noget galt. Det må man godt. Man skal behøve ikke engang stjæle mere. Jo, Nej. jeg skal stjæle lidt. Ej, kom nu, Jeg Markus. vil bare have lidt herværk. Jeg vil ikke lave noget herværk. Hurtigt. For min skyld. Niks. Jo. Bare en lille bøtte. Skyder ikke noget. Jo, jeg er på vej. Men Lukas, jeg skal lige hakke det her hus ned. Vi får mega meget. Prøv at se det her. Jeg skal bare hakke det her hus ned. Bare lige hakke det her hus ned. Lukas, vil du ikke være med til, at vi bare stjæler? Prøv at se. Det her. Prøv at se, Lukas. De her hus, de har mega mange af de der. Som giver gange 4 i træplanker. Mhm. Det vil egentlig give stor nytte. Jeg ødelægger lige deres farme. Ja, det gør du bare. Men husk, vi skal også lige stjæle nogle saplings. Nu er vi lige smutter. La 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 la. Jeg har lyst til at drikke. La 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 la. Oh my god, du laver herværk, Lukas. Jeg hugger bare træet. Du vil jo gerne selv. Du har ret. Let's do it. Vent, nu har jeg kontorbrand. Vi kigger. Når jeg har brugt den her økse op, så skrider vi. Ja. Og den er halvvejs brugt. Hvad er det, I små knæver på? Bruger I min telefon? Mhm. Den skal jeg bruge. Skal jeg lave? Nå. Så. Ked af med jer. Nej. Hvad er det, du udlavet, Lukas?
Det er totalt herværk, Lukas. Mm. Jeg plejer bare at smage Lukas. Godt. Dø, lille hus. Nu kan jeg nok have et hovedflop. Nå, lad os smutte. Der er stadig noget, der skal høstes. Minecraft. Hvad der er røde kartofler? That's not my problem. Det er bare løgn. Jeg har ikke mere plads i min inventar. Det er heller ikke. Derfor vi skal til at bygge et hus. Ja. Vi rejser langt væk. Kom. Lukas, jeg dræber lidt mere for, det kan være, vi får brug for det ud af det. Og fordi jeg har lyst. Ja, okay, så er ikke plads. Lukas, hvor er du henne? Jeg er gået. Og hvor er du henne? Der er vand. Lukas, Ja. på vand. Jeg kan ikke finde dig. Jeg bygger en båd. Det var rundt der, hvor du er. Jeg skal lige hurtigt have min kartoffel. Gulerod. Så jeg tror, jeg ved, hvor du er. Det gør du snart ikke mere. Og hvor er du? Serious. Et Lukas, sted. vi må sende dig Lunkebyen igen. Hey, jeg kan ikke finde finde derhen. dig. Wow. Jeg kan ikke finde derhen. Ej, Lukas, serious. Prøv lige vent. Hvad er der snyd med? Nej. Det er netop derfor. Jeg er på land. Lukas, lige nu det her er et sted, du har været. Lukas, kig lige på min. Nej. Jo, derovre har jeg været, Derovre. tror jeg. Prøv lige vent med at sejle videre, Lukas. Lukas, jeg mener det. Nu siger jeg til, når det er, du genkender. Niks. Hvad? Jeg kan ikke genkende det. Jamen så bliv du. Kom tilbage. Ellers så kan det være, at vi kommer til at finde hinanden igen. Og så en dag første episode. Jo, jeg er gået tilbage. Ah, Mhm. der! Hvor du var langt væk. Ja, Lukas, bliv inde på land. Bliv inde på land. jeg er i min båd. I can Åh. see. Nej. Skeleton! Der er du, Lukas. Prøv at vente med at sejle videre. Lukas, der er du. Nej, der er du. Sådan der. Lukas, vent med at sejle. Skelet.
What do you think? Jeg sagde dem. Hvad? Pas på med at sejle sådan der. Jeg sagde dem om månen. Bremser man på mellemrumstesten. Det ved jeg ikke. Prøv at se. Jeg har set, at han Ja, har det penge med i gulvet. Nej, Jeg har næsten overhalet dig. Du har ikke haft trykket. What? det er bare fordi jeg slap min... Ej! Åh. Så nu, Jens, svar. Gør dine ting. Monster, ja, yay. Skal det Spons. Hvor er min plads? Lukas, jeg er om på den anden side. Der, jeg kan se dig. Prøv lige at se det her. Hvad så? Kom nu bare. Øh, Lav en båd. Kom. Pas på at lave skyder. Hov. Der er skyder. Gulerod. Kom nu lidt. Find dem. Lav dig min båd. Ja. Nej, Lukas. Du ødelagde min båd. Ja, Helt ærligt. det var ikke mig, der gjorde det. Nå, men så finder blæksprutte. Oh god. Jeg tror, jeg laver lidt flere end en. Jeg laver 4. Nej, det var 2. Så har du jo stadig... Har jeg det? Hvad? Nu se. Ja, okay, så er vi næsten lige her på grad. Hej. Lad være, Lukas. Jeg har ingen pile lige nu. Men det har jeg. Det har jeg faktisk. Jeg har en. Du må ikke tage den. Shit, prøv lige dyrk det derovre. Hvad for noget? Det der. Hvor? Hvorfor? Der er lava. Ej, prøv lige at dyrke det der. Det er det, jeg lige har været hen med. Jeg bliver råd til at bremse. Hvorfor? Der er det. Nå. Din båd er stødt, du bliver med. Nej, Du synes, til båd, skal du? nej. Ja, jeg skal væk Hvor er herfra. du henne? Nå, der. Lort. I vender det herovre egentlig ikke et fedt sted. Jo, hey, der er sådan en cave der. Prøv at se, Ja. der er, sådan, der er nærmest lavet sådan en hul til. Skal vi bo der? Here we go. Hvad? Here we go. Det tror jeg sådan, nej. Vi skal ikke bo der, Markus. What? Hvorfor døde vi båd? Det er jeg ikke. Okay, så bor vi bare der. Nej, vi skal ikke bo her. Hvorfor ikke? Det er fucking. Heldigvis har jeg en til båd. Ej, nu prøv lige vent. See you later, alligator. Ej, han er Lukas vent. La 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 la. Lukas vent. Okay. Oh, fuck. Der er creeper, 2, 3 zombier. Lukas, vent, jeg mener det. Lol, der er en zombie, der forsøger. Prøv at se, Lukas, der er en zombie, der forsøger at komme ud til dig. Lidt synd for dem.
Lol, jeg har også din seng, Lukas. Døj! Så. Nej, det var i hvert fald ikke det. Nej. Så, nu løber jeg hen og kaprer din båd. Geronimo! Nej. Hej! Niks. See you later. Niks. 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 Nej. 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 Niks. Lukas, det er ikke det. Det er ikke det, du skal gå ind med. Det er chunks. Jeg har sat den, prøv at se, hvor lidt min dækker. Og jeg har sat min på 6 chunks. Du behøver ikke at have den så langt. Bedre. Dækker. Ja, okay, og hvad så? Og Lukas! Shit, det var virkelig bra. Jeg var lige ved bare at svare den på det, virkelig. Så... Nej, det er alt for dig. Jeg har fastland herovre. Vi mødes derhen. Nej, det er nu bare med at drukne mig selv. Jeg tager bare lige en lille svømmetur. Jeg har bare lyst til at kigge på dig og bare sende pil afsted, virkelig. Lukas, prøv at se, jeg kan se dig. Jeg var tæt på sådan. Hey. Jo. Ikke det der fjævne derovre. Lukas, så har man lige fundet en lukkeby mere. Ej, oh my god. Oh my god. Og seriøst, prøv lige at komme herover. Ja. Ej, jeg sejler lige derhen og kigger. Vent lige på mig. Helt ærligt. Markus, vent. Nej, shit. Markus, vent på mig, jeg mener. Og der er sugarcanes. Perfekt sted at bo i. Mhm. Men lad være med at udlægge min bod, jeg mener. Mhm. Lukas. Okay, jeg udlægger det ikke. Hvis du gør, så skylder du mig bare på. Mhm. Jamen. Nej. Det er du godt nok heldigt. Godt nok kedeligt at svømme hele vejen. Så laver der nogle båd. Så skal du ned på bunden og hente. Eller sætte til crafting table og så stykke op igen. Ja. Jeg kommer op. Nej, det er båd. 6. Hvad er det? Jeg henter den. Nej, Lukas, kom nu. Lukas, kom nu. Vi skal op og undersøge den nu. Vent lige. Ej. Sikke en flot båd. Jeg var så tæt på at skyde dig. Virkelig. Jeg havde dig på sigt, og jeg skulle lige til at skyde din båd i stykker. Farvel.
Væk. Væk. Du tager ikke det hele. Nej. Ej, lad nu være, Lukas. Jeg har ikke engang plads til det. Du kan få min penge. Og Lukas. Fuck, vi er heldige, hvad vi lige har fået. Nej! Nej! Så falder han ned i brønden. Ej, hvor klasse ikke. Ups. Ja, Lukas! Jeg skal nok sætte det til. Lukas! Hvad med det her, vi bor? Okay. Ja, der bor vi. Så sætter den mega stor. What do you mean? Okay, vi skal bo her. Ja, jeg laver en gang på til der, hvor vi skal bo. Vi kan bygge her. En, det tror jeg ikke på. Og jeg laver en gang. Det er herovre, Markus. Hvor? Det er her, vi skal bo. Er det? Okay. Altså indtil videre. Men skal vi komme ind i klippen? Jo, Hvorfor har vi det så lige? der graver. Ja, jeg fik guldhest. Amen. Hej. Høj, Du se mig. jeg hedder Bo. Med mit nye skin. Hey, jeg vil have en af dem. Jeg vil have jetplane. Ja, det får jeg ikke. Det var mig, der fandt det. Nej, det var ikke. Jo, det var så. Du fandt mungebyen. Ja, jeg fandt den også. Hvad så I små røde? Og så, Det er ikke små. Jo, ja. Det skal vi være glade for. vi er mini. Ja. Det er nogle små, lille skide unger. Men det er ikke noget til forhold til dig. Du skal ikke have et værelse. Ja, det har de været. Nej. Jeg laver mit hand. Okay, så står jeg bare i stuen. Ja. Og Lukas, lad nu være. Det skal være meget større. Men Lukas, det var overhovedet ikke farligt, det jeg vil gøre. Nå, men så vent. Okay, stuen, den skal være det her, okay? Hvad mener du? Ej, stuen er der her. Ja, min mange krød. Hey. Der skal min pande. Der er bare en ene. Der skal mig. Jeg bliver trist med gul og blå. Er din far og mor? Ja. Du har sikkert fortjent. Far, hans lange bøsse. Hvad er din slangebøs? Hold den sådan her. Nu får du det fandme også smart. Når man kan så kigge ned i gevær, kommer der noget ud her. Nej, det tror jeg ikke. Lad os teste. Nå, for fint. Lukas, det her, jeg har mit værelse. Ja, Det er flot. Nå, men det er da lige nogen. Det er da meget sødt.
Okay, jeg bygger lige en midlertidig skraldespand. Ja. Hvad er det for en? Du har jo ikke lavehånd. Nej, hvad så? Og du har heller ikke en kaktus. Nej, hvad så? Så bliver det lidt svært. Nej. Hvad vil du gøre? Putte dem ned i et hul, så de spawner. Altså, så er det ikke. Lukas, vi skal altså have... Ja. Okay. Den skal gå niks. Jeg laver lige en dobbeltfest her. Sådan der. Og så en ovn der. Lige lidt på ovnen. Jeg har allerede 2 stik med stone. Mhm. Se, det ligner Arthur. Det ligner Arthur. Det er noget svin, ja. Vi kan bruges til hinanden. Hvad for noget? For eksempel at skabe. Det er torches. Jeg synes, det var lidt tomt for den. Jeg vil gerne. Det er en flot skraldespand, Lukas. Det må jeg give dig. Ja. Det... Jeg har aldrig lavet noget flottere. God design. Ja, tak. Ja. Jeg er også meget stolt selv. Nej. Jeg er rigtig god til det. Lord Lukas, jeg er allerede Lord? gang med at lave. Nej, det er altså ikke det, I spiller. Nej, I det er det. spiller World of Warcraft. Nej. I spiller Rinekraft. World of Minecraft. Det er ikke noget, der hedder. Okay. Det er der, han har lige opfundet det. Ja. Lukas, jeg bygger lige ud her, og det er her, den hvor vi så. Okay. Kan du finde en lys? Oh my god, jeg tror ikke, vi har brug for så mange ovne. Hvorfor ikke? Prøv lige at se. Det her troede jeg endda var nok. Nej. De her 2 kiser, det er mine. Lukas, vi skal have noget mere kul. Ja. Hvor lang tid er det fint? Det ved jeg ikke. Vi kan lige nu at lave det. Streamer I? Ja, Gør I? Ja. Er der nogen, der følger jer? ikke nu. Nej. Det var fordi, jeg så... Det er bare min skål! Jeg kan høre, hvad I Bare lige siger. sige ud. Ja, men det lå her, ikke? Jeg kastede det her op, så slå den så lige til at drage rundt på den der sten der, og så lige så forsvandt bare. Vi ser jo gerne nede. Det er den ikke. Jeg tog i gang med den ned. Nej, så. Bare noget til alt mit skrammel. Vi skal lige se, ja, hvad vi ikke har brug for. Lukas' sang har vi ikke brug for. Oh my god. Tak, Lukas, jeg har al maden. De der 2 kister, der er det mine. Kan de også høre, hvad I Hvor de siger? er, vi har, ja. På stream? Magnus, det der, det er altså mine kister. Hvad? Er der nogensinde nogen, der vender på kister det? selv. Jo, jeg har lige lavet dem. Hvad? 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 Er der nogensinde nogen, der vender på det? Der er ingen anelse. Jeg følger nu. Det er det første afsnit. Og det er bare elendigt. Nej, Nå, tak. Minecraft. Jamen, det er- Det er
godt ud. Nej. Og jeg var lige ved at komme til at smide et skilt ned. Mad. Færdig. Burde det ikke mere være madkisten? Jeg var lige noget tid, inden vi kommer til at spise, men jeg ligger over i næstet. Lægger der kanelsnegl. Nå, kom ud. Og ej Lukas. Hvad? Oh my god, du. Hvad er det nye? Men Lukas, prøv at se, jeg har lavet en mad. Det er herovre. Alt maden, det skal herover. Mm. Altså, hvede og korn, det gælder også som mad, ikke? Ja. Godt. Og jeg gør lige hurtigt. Jeg tror, det tager min herrestik gulerødder på mig. Og så skal sådan en 80 skal du nødt til at lave det. Men de der er til ovnen og sådan noget, der er der jo bare sådan en hul i, og sådan en bøliner. Det var det ørligskop, det var bare, det var det lige på hullet. Ja. Der er zombier. Resten, det kommer ud af væggen, så der er jo ikke væggen, der står ud. Men det er faktisk dårligt, det er rigtigt. Truls, det behøves vi ikke i job. Jeg tror snart, vi skal til at stoppe med solen. Ja, det tror jeg. Okay, men Nå, så ses vi. ja. Hej.